Du gynger ægte? Gynger helt for real. Jeg hedder Joachim Bjerg. Jeg kommer fra foreningen Maritime Nyttehaver. Vi har i de sidste 3 år forsøgt os med at dyrke blåmuslinger, østers og tang lige her i Københavns Havn. Vi vil rigtig gerne have skoleklasser, studerende, andre interesserede herned til at opleve, hvad havnen kan levere af fantastiske råvarer. Så er der østers. Her står vi med 2 østers, som er kommet direkte op af Københavns Havn. De bor nede under bølgen. De lever, de ligger og åbner sig, de filtrerer vand, og de spiser de næringsstoffer, der flyder igennem havnen. Prøv at se her. Det er blåmuslinger, som vi har indfanget på bændler, og som vi har lagt ned i muslingestrømper. Og nu har de vokset i et års tid, og de har det rigtig, rigtig godt. Der er masser af liv i den her havn, der er masser af muligheder. Vi skal bare opgradere hernede, så kan vi begynde at udnytte. Vi har indtil videre lånt en tømmerflåde, og mere eller mindre klunset os til det grej, vi bruger til at dyrke vores afgrøder. Men nu er vi klar til at tage den næste skridt og opgradere vores bølgemark. Det kræver en større og mere stabil flåde, hvor vi kan tage imod skoleklasserne og alle de andre interesserede, der gerne vil have vand under neglene. Det kræver, at vi har redningsveste, det kræver, at vi har ordentligt dyrkningsgrej, og at vi har meget bedre tilgængelighed til vores bølgemark. Det koster penge, og vi håber, at du vil være med til at skaffe dem.